Stedet, hvor vi er i øjeblikket, det er på Mallorcas racerbane. Den hedder Circuit de Mallorca eller noget i den retning. I alle tilfælde, så er det faktisk en ganske udmærket racerbane, man har anbragt her på Mallorca, ikke særlig langt fra Palma. Bilen, som vi sidder i, den er meget speciel. Det er en Kia Stinger, eller Stinger, som man jo nok siger internationalt, men i Danmark siger vi Stinger. Kia Stinger er en branding. Det er et brandudtryk for, hvad Kia de vil og hvad de kan. Det her er din bil, der er skabt til at køre på en racerbane. Den dur ikke til at køre rundt med ude på de snoede veje oppe i bjergene. Den er næsten 5 meter lang. Fordi den er så lang, så har man kunnet placere for eksempel sidepositionen meget lavt. Min sideposition er placeret kun 18 cm over vognbunden, så man har et meget, meget lavt tyngdepunkt. Man har skabt en perfekt balance i den her bil. Den har en akselafstand på, jeg tror det er næsten 3 meter. Men i alle tilfælde, så handler det om at komme ud og køre på den her bane om et lille øjeblik. Den findes i forskellige versioner. Den, som vi sidder i øjeblikket, det er topudgaven. Den har firehjulstræk. Den er udstyret med en 3,3 liters 370 hestes turbobenzinmotor. Ikke bare en turbobenzin, men en dobbelt turbo. Den yder det maksimale drejningsmoment på 510 Nm allerede ved 1300 motoromdrejninger i minuttet. Og så holder den, drejningsmomentet stort set hele vejen op til omkring 4500 motoromdrejninger i minuttet. Så begynder der at gå en lille smule ned. Det er ikke noget, vi kommer til sådan for alvor at mærke herude. Vi kan køre fra 0 til 100 km i timen på 4,9 sekunder, og hvis langtiden havde været lang nok, så kunne vi have kørt over 270 km i timen. Det er altså en meget potent bil. Men det er ikke nogen racerbil. Den er ret tung. Den vejer omkring 1900 kilo, og det er noget af det, man kommer til at opleve derude, selvom man altså her har mulighed for at indstille forskellige driving modes, og jeg vælger den, der hedder Sport Plus, fordi så skulle jeg næsten ikke have noget ESP tilbage. Det er sådan stort set næsten, fordi man kan ikke rigtig slide med den her bil, men lad os nu se, hvordan det kommer til at gå. Skal vi lige sikre os, at der ikke er nogen på banen ude foran os? Og man har paddle shift, det vil sige, at jeg kan skifte her omme bagved. Og så skal vi lige have sat den hen i Sport Plus, det er sket nu. Og så er der lidt kejler, når man nu ikke har haft alt for mange omgange på banen til at ligesom vise, hvor kører vi hen. Og nu må man godt sætte farten lidt op derhen foran. Kom så, ned ad langsiden. Full power. Kør. Læg mærke til de der fire dobbelte udstødningsrør. Den sidder ret fed ud, den her bil. Og så skal vi ind i den her meget snævre, hårnålsagtige ting. Drifte kan vi altså godt. Så skal jeg bremse her, har jeg lært. Det fine ved denne her Kia Stinger, det er, at den er i så god balance. Hvis ikke den var det, kunne man ikke køre med den på den her måde. Men samtidig, læg mærke til, det kan vi også se på bilen foran. Det er altså ikke, fordi den er så hårdt sat op, så den krænger fuldstændig vildt. Jeg håber, at vi kan få lidt mere fart på ned ad langsiden denne her gang. Jeg ved ikke engang, hvor hurtigt vi kører. Det må vi jo kigge på speedometeret, når vi redigerer videoen bagefter. Det er helt givet, man kunne være kørt hurtigere på den her bane. Men firehjulstrækket er jo altså fantastisk, fordi at det gør. Og det den fortæller mig, det er, at der er en anden bil henne foran, som jeg er lidt tæt på, det ved jeg egentlig godt. Jeg vidste, man kan slå det fra, når skidt med det.